Jeg er blevet klippet på hovedet. Tak skal du have. Og jeg ved godt, hvad I sidder og tænker, men ja, det var lige sådan, jeg ville have det. Kort i siden, grimt på toppen, som jeg plejer at få. Jeg har haft den samme frisør nu i et år, men før der blev klippet af sådan en midaldrende kvinde, der hed Marianne. Et navn, hun deler med 70% af frisører i Danmark. Jeg var simpelthen nødt til at få en ny frisør af to grunde. Den første grund var, Marianne, hun snakkede non-stop. Og lige meget, hvor lidt man skulle have klippet af, så tog det en time at blive klippet, Marianne. Så det var bare altså 60 minutter, hvor der var sådan en fri associationslejr op i Mariannes hoved. Hvor man bare sad fanget der i frisørstolen, og hun bare stod og hyggede sig. Nå, har du haft matematik på B-niveau? Jeg har engang haft en trekant. Og jeg er 4/4 lige glad, Marianne. Jeg ved ikke, at der er mange, der synes, det er hyggeligt, det der med at sidde og smalltalk, når man er frisøren. Sådan har jeg det slet ikke. Jeg ser det udelukkende som en service. Man vil også blive irriteret, hvis man sidder i en bus, og chaufføren lige kalder over højtaleren. Dig, der sidder nede bag med juicebrikken. Hvad går du og drømmer om for tiden? Lige nu drømmer om at stå af, tror jeg. Den anden grund var, at Marianne, hun var simpelthen så dårlig til at vurdere længder. Altså, hun klippede det altid kortere, end jeg ville have det. Og sidste gang jeg derinde, prøvede jeg meget pædagogisk at forklare til hende. Jeg sagde, Marianne? Herovre, Marianne. Ja, det er Marianne i spejlet. Marianne, nu skal du høre, jeg vil gerne have klippet det her stykke af. Det her stykke her, det skal forlade mit kranie. Uden fingrene, kun luften, Marianne. Memorer luften og klip den af. Marianne begynder at klippe min ene side af, jeg kan godt se, det var ikke det, jeg bad om, Marianne. Men jeg er samtidig så konfliktsky, så jeg sidder bare i 60 minutter og stiger på mit eget spejlbillede. Som jeg hader mere og mere, som tiden går. Til sidst har jeg bare lyst til at sige, Marianne, når du er færdig, kan du så ikke også klippe mig i struben? Nu har jeg en frisør, jeg er rigtig glad for. Jeg bliver klippet af en mellemøstlig mand fra Palæstina, der hedder Marianne. Marianne, han er den bedste frisør, jeg nogensinde har haft. Der er så mange kvaliteter. Det koster 120 kroner. Det tager et kvarter, men det bedste er, at vi snakker ikke sammen. Jeg husker den første gang, jeg var derinde for et år siden, så spurgte han mig, om jeg så fodbold. Jeg svarede nej. Han sagde okay. Og så tror jeg ikke, vi har snakket sammen siden.